Ja, nu har jeg lige set, at vi har kørt KTM. Den her store supermotor, 1000 kubikker. Som Carsten var fuldstændig forelsket i. Men nu har vi altså været ude og prøve noget BMW. Og den er altså meget mere ekstrem. Til trods for, at skovhugger absolut ikke elskede den her supermotor. Carsten var vild med den, fordi den var ekstrem. Men den her, den er jo meget mere ekstrem. Hvordan har du med sådan en fætter her? Jamen altså, min mening om den her, det er, at den er komplet uanvendelig på offentlig vej. Altså, hvis man er strussefarmer og har en masse skovstier derhjemme, så er den garanteret rigtig fin. Det er en gadedreng, der er smidt paner og tøj på, men det ændrer ikke ved det faktum, det er en gadedreng. Det er en vildbase, men det der er jo så, altså grunden til, at den er så vanvittig at køre på landevejen, det er jo for det første, der er jo knopdæk på. Ja. Det er knopdæk, der er på. Knopdæk bagpå selvfølgelig også, for at den kan skubbe sig fremad. Men ikke nok med det, en stor encylinder motor, som bare trækker fra kulkælderen og løfter forhjulet lige så let som ingenting. Men altså det, der er så ekstremt ved sådan en motorcykel her også, det er også vægten. For til trods for, at den kun har 42 kilo, så kører den altså på baghjul lige så tit, som man ønsker det. Og det er altså det her store maskinrum, som kommer med, det skal man sige, med en stor del hjælp fra Husqvarna, for BMW har jo altså opkøbt Husqvarna, og Husqvarna de har altså stor rutine i at lave offroader og crosser. Og når vi nu kører på den her, og du siger, man ligger og kører ude på landevejen, og den slinger og gør ved, det er muligvis rigtigt, eller det gør den jo. Men prøv at kigge på affæringen, så det er de fineste komponenter. Hvordan tror du sådan en, at den opfører sig på grus? Jamen altså, det er jo det guldfarvede sager, det er svenske Ølin, som vi kender, og det er jo altså et fint mærke. Jeg tror, det spiller 100% sikkert på grus. Og det er også derfor, det må jo være alle tider, har du pengene, og er det de løster, der driver det, så er det sgu da sådan en, man skal have herhjemme. Altså på grus, der tror du på den? Ja. Nu kan jeg fortælle dig noget, og jeg kan også fortælle til jer noget. Jeg har været ude og prøve den på grus, det skal jeg lige prøve at se her. Ja, himmel skulle jeg jo nok se. Det var fint det der med gruset, var. Der dur den til. Ja. Det er dens rette element. Det er dens rette element. Og det er der ingen tvivl om, at den her er jo lavet til at være en, det er det, man kalder en duocykel. Til svenskerne, som må få lov at køre skovene, der er den jo skidesjov. Ja. Ja, ja. Nu er det sådan omkring den her BMW. Som I nok har set, så var skovhugger jo ikke så forelsket i den her meget voldsomme KTM. Den her er endnu mere hysterisk, endnu mere vanvittig. Og den fik han selvfølgelig ikke lov at prøve. Har vi sendt ud og prøvet noget helt andet.